Det er i dag skærtorsdag. Elisabeth, Kuno og jeg afholder en skærtorsdagsandagt her i Aarup Kirke. Der vil også i andagten være mulighed for at afholde nadver. Skærtorsdag blev malet i 2005 af 5. årgang, hvor man kan se Jesus afbildet sammen med de 12 disciple, samtidig med, at han indstifter nadverens fællesskab med brødet og med vinen. Vi indleder med at synge den første salme, 455. Skriver evangelisten Johannes, kapitel 13, vers 1-15. Det var før påskefesten, og Jesus vidste, at hans time var kommet, da han skulle gå bort fra denne verden til faderen. Han havde elsket sine egne, som var i verden, og han elskede dem ind til det sidste. Og mens de holdt måltid, djævlen havde allerede sat sig for, at Judas, Simon Iskariots søn, skulle forråde ham. Og Jesus vidste, at faderen havde lagt alt i hans hænder, og at han var udgået fra Gud, og nu gik tilbage til Gud. Så rejser Jesus sig fra bordet og lægger sin kjortel, tager et klæde og binder det om sig. Så hælder han vand op i et fad og giver sig til at vaske disciplenes fødder og tørre dem med klædet, som han havde bundet om sig. Han kom så til Simon Peter, og Peter sagde til ham: Herre,
vasker du mine fødder? Jesus svarede ham, hvad jeg gør, fatter du ikke nu, men senere skal du forstå det. Peter sagde, aldrig i evighed skal du vaske mine fødder. Jesus svarede, hvis jeg ikke vasker dig, har du ikke lod og del sammen med mig. Simon Peter sagde til ham, Herre, så ikke kun fødderne, men også hænderne og hovedet. Jesus sagde til ham, den der er badet, behøver ikke at få vasket andet end fødderne, men er ren over det hele. Og I er rene, dog ikke alle. Han vidste nemlig, hvem der skulle forråde ham. Derfor sagde han, I er ikke alle rene. Da han nu havde vasket deres fødder og taget sin kjortel på og sat sig til bords igen, sagde han til dem, forstår I, hvad jeg har gjort mod jer? I kalder mig mester og herre, og med rette, for det er jeg. Når nu jeg, jeres herre og mester, har vasket jeres fødder, så skylder I også at vaske hinandens fødder. Jeg har givet jer et forbillede, for at I skal gøre, ligesom jeg har gjort mod jer. Lad os sammen bekende vor kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som har undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstand fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de helliges samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Torsdag bliver der gjort rent bord. Jesus kaster sin endelige trumf ind i opgøret mod den lov, som har delt menneskeheden op i rene og urene, og som har dømt en lille gruppe ind og en større ude. Den lov, som når alt kommer til alt, har kostet uskyldige mennesker livet, fordi vi på kryds og tværs har fordømt hinanden og glemt, at fordømmelse er forsømmelse af Guds evangelium. Vi befinder os nu midt i påskens store drama, der handler om livet, døden og kærligheden. I søndags, palmesøndag, holdt Jesus sit fantastiske indtog i Jerusalem, hvor han med evangelisten Johannes ord blev modtaget som en helt og en frelser. Alle var da jublende glade. Dagene siden indtoget er nu gået, og stemningen i Jerusalem er ligesom spidset til. Det er torsdag aften. Aftenen før den jødiske påskes begyndelse, og Jesus og de 12 disciple er samlet for sidste gang. De er så at sige i orkanens øje, hvor der er stilhed før den storm, der får stemningen for palmesøndags euforiske glæde til at vende 180 grader. For i morgen, langfredag, er det aggressionerne, massepsykosen, smerten, lidelsen, gråden og kaos, der sætter dagsordenen. Langfredag er dagen, hvor bagsiden af medaljen bliver synlig i al sin gru. Skærtorsdag og langfredag viser livets yderpunkter, spændt ud mellem dets mest radikale modsætninger. Liv og død, glæde og sorg, gråd og latter, fællesskab og ensomhed, kærlighed og svigt. Jesu liv og virke var en lang og sej kamp mod det etablerede system, dets ydre foranstaltninger og uforståelige og ganske menneskefjendske regler og love, som var defineret af de skriftkloge
og som kun var med til at udbygge murene mellem de rene og de urene mennesker. Hvad var meningen egentlig med disse mure? For hvis skyld blev der sat skel mellem mennesker, og for hvis skyld bliver der det den dag i dag. De religiøse regler fungerede som en slags social kontrol, men de var i lige så høj grad baseret på, at den, der forstår sig som ren, for alt i verden må og skal undgå påvirkninger udefra. For de udefrakommende påvirkninger kunne jo sætte spørgsmålstegn ved ens tro. Ja, de kunne sætte spørgsmålstegn ved, om ens definitioner og kategoriseringer nu også er i overensstemmelse med Guds vilje og ens forhold til andre mennesker. En gang gik Jesus i rette med farisæerne og de skriftkloge, da de ville stene en utro kvinde. De kom til Jesus og sagde til ham, at loven foreskrev, at en kvinde, der blev grebet i ægteskabsbrud, skulle stenes. Men Jesus sagde til dem, og til os, den, der er ren og skyldfri, kan kaste den første sten. Jesus svar resulterede i, at alle, en efter en, gik hver til sit. I sit liv og i sin gerning lod Jesus evangeliets ånd overtrumfe lovens ubøjelige bogstav, for ingen kommer Gud nærmere ved strengt at efterleve menneskeskabte love og regler. For på denne aften vaskede han disciplenes fødder. At vaske fødder har været og er stadig en fast rite i forskellige religioner og kulturer. På Jesu tid blev fødderne betragtet som urene. De havde en lavere status end for eksempel hovedet og hjertet. Når man ankom til et fremmed hjem, var det obligatorisk, at verden sørgede for vand, således man selv kunne vaske fødder, inden man trådte indenfor. Var man rig og fin nok, så havde man selvfølgelig en tjener til at vaske gæsternes fødder. Da Jesus skærtorsdag aften vaskede de 12 disciples fødder, vakte hans gerning stor forundring blandt disciplene. Peter udbrød der også, aldrig i evighed skal du vaske mine fødder. Men Jesus vender altid op og ned på det, vi forventer, på vor virkelighed. Ved fodvaskningen gjorde Jesus sig selv til tjener, samtidig med at han også pointerede, at han var disciplenes herre og mester. Med sin gerning annullerede han modsætningen mellem herre og tjener. Med evangeliets ånd overvandt og ophævede han vor evige kategorisering af verden og hinanden. For evangeliet godtager ikke skellet mellem herre og tjener. I Guds rige er vi alle Guds elskede børn, og det på lige vilkår. Endvidere vendte Jesus også riten på hovedet. For farisæerne og de skriftkloge havde en ubøjelig tro på, at ved at gøre sig ren, havde man en større værdi i Guds øjne. Jesu mange opgør med farisæerne viser os, at disse menneskeskabte skel slet ikke eksisterer i Guds rige. For Gud tager os til sig som dem, vi nu engang er. En gang for alle gør Gud det i dåben, hvor vi bliver vasket rene, og vi forbliver rene, på trods af vores mudderkastninger og hvad livet ellers byder os af godt såvel som ondt. Og hver gang Jesus inviterer os til bords, er vi velkomne som dem, vi engang er. Snavs, sure tæer eller nybobbet hår har ingen betydning ved Herrens bord. For modsætningen mellem ren og uren er ophævet. Samtlige mure mellem os og dem er brudt ned. Ved hans bord er der altid plads til én til, og én til, og én til, også hvis vort navn i et øjebliks fravær skulle være Judas. Selvom Judas skærtorsdag ødelagde den gode stemning, så fortsatte det sidste og det første måltid. Og senere samme aften gik Jesus ud i Getsemane have med sine disciple. Stemningen i haven var angstpræget, og Jesus oplevede her en ensomhed uden lige. For disciplene, som jo ellers havde svoret ham evigt troskab, svigtede, da det virkelig gjaldt. Skærtorsdag
mindes og fejrer vi vor Herres nad. Vi fejrer måltidsfællesskabet, baseret på hans tro, håb og kærlighed. Men vi skal dog have i mente, at dette fællesskab blev grundlagt på svigt, sammenbrud og afmagt. Netop derfor er der plads til os alle, selv når vi svigter på råd og had. Det har tilladt os at være ufuldkomne. Det er netop, hvad Jesus giver os lov til, i kraft af den sidste og den første nadver. Intet menneske behøver længere at forskanse sig bag uholdbare idealer om at skulle leve sit liv super autentisk og originalt for at blive regnet for at være god nok. Skærtorsdags glædelige budskab er, at vi alle sammen er velkomne ved vor Herres bord, som de mennesker, vi er lige nu og her. Og derfor ønskes alle en rigtig glædelig skærtorsdag. Vor Far i himlen, vi takker dig for din kærlighed, hvormed du altid følger os og holder os fast. Vi beder dig, vær med din hjælp og trøst hos syge, ensomme, fortvivlede og svage. Vær med enhver, der er i sorg og nød. Vær med os, hver gang vi ængstes for den, der er fremmed for os. Lær os at kunne møde et hvert menneske i åbenhed og tillid. Vi beder dig for din kirke og dine sakramenter, at vi frimodigt kan samles på din befaling og i håb til dig alene. Vi beder dig for vort folk, for dronning Margrethe den anden og for hele dronningens hus. Vi beder dig for vor øvrighed. Lær at dæmme os alle at leve vort liv i ansvar og tro og have nok i det. Giv os livsmod og glæde, og giv os for Jesu Kristi skyld, at vi kan leve livet med din fred og velsignelse, nu og i al evighed. Amen. I morgen er det langfredag, og der laver vi en liturgisk andagt fra Rødrup Kirke. Elisabeth Kuhn, Inge-Lise, Karen og jeg ønsker alle i Aarup og Rørup Sogn en glædelig skærtorsdag. I denne påske er gudstjenesterne meget anderledes. Normalt er vi samlet skærtorsdag aften her i Aarup Kirke sammen med voksenkoret, og efter gudstjenesten plejer der at være et stort fælles ostebord her i kirken. Grundet omstændighederne er det ikke os forundt at afholde en sådan gudstjeneste i år, men vi håber alle, at vi, når vi kommer ud på den anden side af corona, kan samles i vores kirker til gudstjenester og fællesskab igen. Om lidt vil jeg indstifte nadveren, og jeg håber, at mange har lyst til at deltage derhjemme med brød og vin. Lad os med apostlen tilønske hinanden. Vor Herres Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. Således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Og Herre Jesus Kristus tog i den nat, han blev forrådt et brød, takkede, brød det, gav det til sine disciple og sagde, tag det og spis det, det er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til min i hukommelse. Ligeså tog han også kalken efter aftensmåltid, takkede, gav dem den og sagde, drik alle heraf, denne kalk er den nye pagt i mit blod, som udgives for jer til syndernes forladelse. Gør dette så ofte I drikker den til min i hukommelse.
Dette er Jesu Kristi blod. Korsfæste opstand af frelser og Herre Jesus Kristus, som nu har givet os sit hellige legeme og blod, hvorved han har gjort fyldes for alle vores synder. Han styrker og opholder os alle derved i en sand tro til det evige liv. Fred være med jer. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nåde. Han løfter sit åsyn på dig og give dig fred.